Ja, lass gut sein.
Tommaso. Det handler om at gå på det her. Det er roligt. Ja. Sammen. Sammen. Lad os prøve at se, at det går hurtigt. Kom op og stå. Gør det rigtigt, når vi kommer over. Sabe? Det er altid den første punkt, der er vigtig. Det er også
hvis den første puk går i mål i en kamp, så kommer der ikke noget skud nummer to. Så koncentrer dig om den første hver gang. Okay? Det er den, der er vigtig. Gør med at lade dig jage. Kom her. Det er lige over til mig. Stille og roligt. Hop. Så er det 10 sekunder, hvor du tænker over, hvad du skal, og så kører vi igen. Så er det 10 sekunder, hvor du tænker over, hvad du skal. God kvalitet. Så er vi. Hej. Så det er vigtigt, at det tager god tid mellem nu, hvis ikke er start. Så koncentrationen går at skyde, så vi kommer ned. Emil.